stå fast, at Svend Brinkmann har ligget på bestsellerlisterne virkelig længe, og vi har fået rettigheden til at opføre det på scenen. Vi har fået Camilla Vargo Bricklin til at sætte nej-hatten og anti-mave-fornemmelserne og fyr din coach på scenen sammen med tre skuespillere. Camilla Vargo Bricklin har tidligere dramatiseret Kvinde kend din krop, og nu får vi se, hvordan stå fast kan blive til en stærk scenefortælling.